og jeg er 19 år gammel. Jeg har startet med en virksomhed, som hedder Bedbyne. Vi sælger nogle bælter, som har en speciel funktion, som gør, at du simpelthen ikke behøver at have huller i dine bælter. Du kan se på det her bælte, det har ingen huller i. Det du så bare gør, det er, at du kører remmen ind i bæltespænden, hiver i læderet, så det sidder hjem, så sidder det fast. Lige så snart, at du har fundet den størrelse, der passer til dig, og du gerne vil have det af igen, trykker du bare på den lille knap, der sidder heromme, hiver det ud, og så nemt er det.